Hej alle sammen. Nu er vi så på vej op til bussen. Så kører vi os til Holbæk. Ja. Yeah. Og så skal vi ellers gøre det. Holbæk motorvej. Okay, ja. Men vi filmer igen, når vi er i bussen. Hej alle sammen. Så sidder vi oppe ved stationen og venter på vores buskommer. Ja, og vi skal vente lige lidt over. Ja. Så det skal nok blive en rigtig hyggelig halv time. Ja, vi glæder os til at sidde her og fryse. Hej. Vi ses lige om lidt igen. Så er der kun 8 minutter til vores buskammer. Og vi har lige siddet lidt indenfor, fordi det blev pissekoldt. Vi sad i det der hus. Derhenne. Det var ikke det. Ja. Der var vi lige inde og få varmen hos ham, der ejer det, som hedder Faruk. Han er meget sød. Ja. Og så er han fra England. Ja, ikke? Ja, jeg heller ikke. Jeg har kun været på Danmark. På Danmark i Sjælland. Nej. Jeg har været i Danmark på Sjælland. Har du aldrig været i Jylland? Nej. Nej, har du ikke? Nej. Okay. Altså, jeg har været i sådan Tyskland 2 gange, så har jeg været i Sverige 1 gang, men jeg har aldrig nogensinde set Sverige, men jeg har heller aldrig set Tyskland. Jeg har aldrig nogensinde oplevet nogen, der snakker et andet sprog end dansk. Men jo, det har jeg, fordi der var en, der kørte ind i vores by, som spurgte, do you speak in English? Og det var de 2 første gange, han sagde det, der forstod jeg det bare ikke, og jeg blev bare med at sige, hvad? Men så jeg ved ikke, at det så er det spørgsmål, jeg kan svare på. Men lige om lidt, så kommer vi tilbage. Hej hej. Hej alle sammen. Nu kommer vores bus lige der. Og vi er meget glade for det. Ja, vi har stået og ventet i lang tid, og det er faktisk pissekoldt. Så ja, nu vil vi bare gerne med. Lad os træde ind. En børnebillet til Holbæk. Charlotte? Ja. Altså går vi ind i bussen. Og skal lige finde os en plads. Vi sætter os her. Vi sætter os her. Fordi det gør vi. Det er jeg lige bestemt. Sådan. Altså der har vi fået vores billetter. Og der kan pludselig stykker. Nej, den holder bare lige pause. Ja, den holder pause her. Og så venter vi bare på, at den kører igen, så vi kan komme til Holbæk i en fart. Og det bliver rigtig hyggeligt. Ja. Rigtig gerne. Rigtig gerne. Vi kan ikke underskrive det nok. Der er disse 4 tog. Nej, der er ikke noget, de sætter. Der er et tog. Gør det ved. Ja. Gør det ved. Det er vigtigt. Vigtig info. Ja. Rigtig vigtigt. Det er hver gang vi siger det, eller så bruger jeg den her. Og jeg har den her. En billet. Det står på hovedet. Det står på hovedet. Nu skal vi lige se. Vi skal 3 zoomer. Okay. Okay. Tak. Jeg skal bare lige ned med en taske. Og med noget. Hvad er der? Ikke noget. Jeg ligner en abe, jeg gør det her. Det er jo, at jeg gør. Det ved det kun, vi sidder jo lige ved siden af hinanden, ikke også? Ja. Vi ses i Holbæk. Vi ses. Hej hej. We are on the road to Holbæk. Det lyder bare mærkeligt. Yeah. We are on the road to Holbæk.
right now. I kan se det sjældent. Right now. And right now, we are driving in Tølløse. Det lyder bare ikke godt, når du siger det på engelsk, hvis det er danske navne. Men altså, det er jo danske navne, og man ændrer jo ikke navnene, vel? Nej, men det kunne være fedt, hvis man gjorde. Ja, det lyder ret dumt. Tølløse, ikke også? Ja. Holbæk. Ja, Tølløse. Altså, Tølløse. ja. Dernede af bor Alex. Og du skal ikke forklare det. Nej, Ikke fordi han ikke er en ligegyldig person, han er faktisk også sød. Ja, Så hvis Det du er bare ser sådan. det her lige nu, Alex, ikke også? du er en god ven. Ja, så god. Giv Alex et like. Ja, giv Alex et like. Det er vigtigt. Vi burde kalde den her for Alex. Giv Alex et like for den. Ja. Ja. Han er altid en god kammerat. Ja, han er der altid for. Han er rigtig sød. Og jeg er ked af, at du stikker de der antimer det. Så er du så helt fremme, som man kan. Det er meget langt til det. Ja. Ja, og så er vores fine marker derude. Ja. Ja. Vi opdaterer nok snart igen. I ved bare ikke, hvor lang tid der er gået. Vi har ventet i over en halv time på den her bus. Altså, jeg føler mig fed, når jeg sidder sådan der. Det er en meget, meget dum måde at sidde på. Og hun er ikke engang med at tage tøj på. Ikke fordi hun ikke havde tøj på. Hun er bare ved at tage ekstra tøj på, når vi skal ud og skøjte. Så hvorfor har jeg ikke tid at komme dumt af mig? Det er dumt, det. Altså nu har jeg jo lige til sådan, regnebukser og sådan nogle ting. Og så tog min sko på igen. Jeg skulle tage min ekstra strømper på imens. Fedt nok. Inden jeg tog min sko på. Ja. Ej, okay. Skal vi stoppe alle steder? Nej, der var tryk på stop. Nej, der var... Jo, der var. Det var også. Men der stod også en, der skulle med. Hej. Nu er det mig, der holder kameraet. Det var så nice. Hej. Det er så vi har ligesom tænkt over, at den var allerede meget lang tid. Ja. Ja, så... Og så tænkte vi, at så hvis I ikke har lyst til at se det her sådan på vej derude, hvad det er, vi laver. Det kan også godt være sådan lidt sjovt for nogle af jer. Ja. Men det kan også godt være sådan lidt kedeligt for nogle af jer, fordi vi bare sidder og snakker og sådan. Ja, så vi har tænkt os at filme en anden video, mens når vi er derude. Ja, det bliver helt vildt sjovt. Men vi vil filme indtil... Altså, vi vil filme indtil vi er lige ved skøjtebanen. Ja. Eller ikke indtil, fordi der kommer små pauser og sådan noget, så... Ja, så det ikke tager sådan lige så lang tid, som det gør sådan. Det tager ikke lige så lang tid at se den, som det tager film, kan man sige. Kan man godt sige det? Ja, det kan man godt sige. Og nu er vi snart i Vipperød. Er det til? Ja, det er lige på byen. Undskyld, jeg var ikke nogen til det. Nu kan I snart se Vipperød-skiltet. Måske. Jeg ved det ikke. Det kan I nok godt. Så nu er vi faktisk i det. Hvis I ikke så det, så stod der altså Vipperød. Ja, så nu er vi altså i Vipperød. Ej, Agne, det kan vi ikke optage sådan her, når vi så bare sådan sidder og snakker på det mest naturlige ud. Alt sker der lidt. Jeg fik hår i munden. Og så er det Fail. sådan en farve. Se mig, jeg ligner seriøst en panda, fordi det så underligt. Se, jeg ligner panda. Ja, det var nuttet. Den, der synes, jeg ligner en panda, kom til at lige skrive et eller andet i kommentaren. Ja. Jeg synes, jeg ligner en panda. Ja. Charlotte, kan du huske det der, vi lavede i går, eller vi fandt på, vi skulle lave i går? Så, nej, det var... Hej, vi ses lige om lidt. Derhen ligger Netto i Vipperød. Vigtig information. Hej alle sammen. Nu er vi kommet ind i Holbæk og venter egentlig bare på, at vi kommer op til stationen.
Det er så meget. Nå, ja. Og lige nu kommer vi snart til et stoppe et sted, hvor der ikke er nogen, der har været så irriterende og trykke stop endnu. Det kan stadig nås. Det håber vi ikke, vi gør. Og så bliver jeg lidt mopset og bobset. Hvis man kan sige det. Jeg følte ikke med i det er hvad du sagde, så. Okay. Jeg forklarer lige noget. Sådan der. Okay, ej, helt ærligt, okay. Altså, grunden til, at vi sådan hele tiden siger hej, sådan, fordi at vi har holdt pause af. Ja, så siger vi altid hej, jeg gør det så. Ja. Så hver gang jeg gør det her, så pauser vi en video, eller vi tager. Okay, vi ses lige om lidt. Prøv at se her alle sammen. Holbæk cykler. Hvor cykler de hen? Ja, det spørger jeg også om. Hvor cykler I hen, Holbæk? Hej alle sammen. Hej igen. Så er vi lige kommet ud af bussen, og det er... Og det var med lummer derinde, vil jeg sige. Ja, det var faktisk ret varmt. Vi går over ved fodgængerfeltet. Ja. Og her i Holbæk, der regner det en smule. Og det er faktisk lidt irriterende, når nu vi skal ud og skøjte. Vi går over her. Ren by, tak. Glem det. Det er ikke mit ansvar. Jeg bor her ikke. Nej, jeg bor i en af nabobyerne. Hey, der er min storebror. Hvad? Er det ikke? Jo, det er. Det er jeg sikker på. Det er min storebror. Jo, det er min storebror. Hej, Mark. Sig hej til YouTube. Ja, han er lidt ligeglad med mit YouTube-liv. Hvad? Jeg skrev det til dig i går. Ja, det ved jeg godt, men jeg skulle ikke regne med det ude. Efter skole. Ja, klokken er 10. Er det ikke rigtigt, at han har fået grimskæg? Mark, er det ikke rigtigt, du er en møgunge? Nej. Jo, du er. En rigtig stor. Ja, du er en rigtig stor møgunge. Mit ord. Min lov. Ha. Tag den.